Sydhavnen ved Aarhus står nu for skud. Allerede nu skyder flere arkitektoniske pragtværker op i området. For at blive bedre orienteret, følger vi Sara Jarsbo rundt på en bylivsvandring, og hun fortæller. Langs havnen ellers og hele vejen herned, der har vi set flere pakhuse forsvinde. Også arkitekter og andre borgere, der havde en interesse for de fine gamle bygninger og byens historie i det hele taget, som kæmpede for, at de skulle bevares. Og nogle af dem er heldigvis også blevet bevaret, men der er også mange, der desværre har måttet lade livet. Så vi er jo en, hvad kan man sige, broget flok hernede. Så har der været kunstnere og andre kreative virksomheder, der får lov at rykke ind. Og det samme herovre, der har det været, så der på et Google Maps, så står der jo Kødbyen. Det er fordi, det er et innovativt og kreativt kvarter. Så er det jo altså også sådan, at byens hjemløse, narkomaner, alkoholikere, folk med et svært liv, kan man vist roligt sige, og svære livsbetingelser. De er rykket herned, og der har de altså været i over 30 år. Det er jo borgmesterens afdelings øverste vision, det er jo den gode by for alle. Et eksempel på iværksætterdrømmen er Knuds Kiosk. Nogle af dem, der rykker herned, er jo blandt andet frontløberne, også kaospiloterne, og så også senest Knuds Kiosk. Og sige, der er også mange andre aktører, der inviterer ind. Men Knuds Kiosk er også et godt eksempel på, hvordan mange indretter sig hernede i bygningerne. Fordi det er ikke kun Knuds Kiosk, der rykker ind og laver cykelværksted og café. De laver også et eventsted, hvor de meget gerne samarbejder med andre. De skaber også en platform, hvor der er flere andre aktører, der får lov at rykke ind. Så der er også sådan en tværfaglig synergi. Så er der et cykelbud. No bad days hedder de. Det giver også mening. I kan få jeres varer leveret på cykel i stedet for i bil. Så på den led og inde bagved er der nogle øvelokaler, Lowly blandt andet sidder og producerer og indspiller. Så det bliver ligesom sådan en kloster af mange forskellige kreative. Altså det er Aarhus Kommune, der ejer det, og det er også derfor vores forening, den etablerede sig i det område, som Aarhus Kommune ejede og lejede ud, men som de jo også stod over for at ville sælge. Så den del, jeg solgte fra nu, det er på den anden side af Jægergårdsgade, altså på den nordlige del af Sydhavnen, og så hen til Spanien 19. Nu bliver der et slags veri, muligvis ledig. Vi ved jo ikke, hvem det kunne ske at lande i Aarhus Kommunes hænder, men det ved vi ikke, fordi det er under konkursbehandling. Men der kan jo være rigtig mange flere kreative iværksættere i sådan et hus. Men der er ikke sket så meget herinde til gengæld. Det står helt rundt, som det gjorde dengang. Og vi står jo i det, som var en del af flæskehallen. Og det er gamle frysebokser, som er, og de er jo ekstremt godt isoleret, så det har altså en god lyd til mange af de, som har okkuperet dem i dag. Der er det jo lydstudier eller øvelokaler. Bagdør ind til lokalerne. Men også for bare lige at vise, altså rummet, The Space, er et af de lydstudier, som der jo er mange af. Her ligger Reuse og Skraldecaféen. Der er fri adgang til at sætte ting ind, som andre kan bruge. Så har vi The Reuse, som rykket herned. Det er vi virkelig glade for. Og det kan I godt se, det er jo bare noget, jeg siger eller finder på. Det er der mange, der er rigtig glade for. Foreningen Gadeliv har etableret en organisation, der hedder Sydhavnspedellerne. Jamen, de har jo startet rigtig mange gode initiativer. Sydhavnspedellerne er med mulighed for både at bruge det sociale frikort, men også at få en lille chance af 3 timers varighed. Sådan dag til dag, så kan man møde op. Nu hørte jeg lige Rune derovre fra fortælle om det. Og det er sådan, at hvis der er for mange, og det er der mere og mere, fordi det er rygtes, at det er en god chance, men det er også et godt fællesskab at komme ind i. Så der er jo både en sjakbajs og nogen, man går med. Men man får også lønnen, når timerne, dagens timer er overstået, så får man jo lønnen udbetalt med det samme. Nu kan vi kigge på nummer 2 bygning, som var af højeste bevaringsværdi. Omgivet på hver side af 2 væresteder ligger der et gin-distilleri i det gamle pumpehus. Et højhus bygget i træ. Hvem havde forestillet sig det? Det har Rune Kilden og Henby med flere. Det skal være 78 meter højt, og med 20 etager bliver det så det højeste træhus i Danmark, opført med genbrugsmaterialer. Og det er Anders Lennær Architect Group,
De er som arkitektfirma kendt for at etablere en masse bæredygtige løsninger, arbejde med genbrugsmaterialer på forskellige vis, udvikle, innovere, teste. Og her har de også fået Aarhus Kommunes Klimafond til at teste nogle nye materialer og nogle nye måder at bygge på. På den gamle kulbro er der udsigtsplads over det meste af Sydhavnen. Det kunne være spændende også at udvikle den næste del på en helt anden måde i den tid, vi står overfor, hvor jeg i hvert fald kan se, at det er noget af det, vi råbte om for 7 år siden her. Det står man faktisk at sige over på Refshaleøen i dag. Altså det der med bundlinjerne og værdierne, og hvorfor overhovedet rive noget ned, hvorfor ikke tilføre noget andet. Og det her med at skabe erhvervskvarterer, hvor der både er butik, men hvor der også er værksted inde bag butikken, fordi det er jo noget af det, der er interessant. Og Gudrun Sten Andersen, som mange af jer nok vil kunne huske, og som også sad med i vores bestyrelse og kæmpede bravt, og hvor udstillingsstedet Spanien 19C også havde galleri, og det er jo det her med det kunstnerdrevet galleri. Og både det udstillingssted hernede, og så også helt ude af Sydhavnsgade, hvor der er KH7 Art Space, de to gallerier er netop blevet præmieret af Statens Kunstfond, netop for at være førende inden for det kunstnerdrevet galleri. Og det kan altså bare noget andet end et kommercielt galleri, der kommer herned.